Jo, det vil jeg give jer. Det er cheat! Vi er faktisk i... nej, ikke lige her, er vi gerne ikke? Ah, sådan lidt tæt på. Kør bare lidt rundt og kigger, det er fint. Det er fedt. Og spiller kun 18% af fuel. Ja, jeg har 2 runde. Jeg har 3 på mig, hvis det er. Ja, jeg har også. Nå. Du skal da være med køen i mig, Ise. Det er sgu da rart i biler, det her. Jeg skal flyve her. Farvel, joke! Thomas, fuck det! Jeg kan ikke til det at spille seriøst nu! Thomas, prøv at vente, jeg har biofuel! Kom herover, mand! Jeg ved det. Det var ikke. Jeg har også. Bilen er rimelig stabil, mand. Er klar? 3, 2, 1. Engelse, tak for follow, mate! Der er chancer for at røge i den der pille. Åh, det er godt, det der. Og jeg fik det på stream, boy! Så er vi sgu 50 follower, boys. Hvad siger du? Så er vi sgu op på 50. Vi snakker